I den her video, der vil jeg lave en gennemgang af musculus pectoralis major, den store brystmuskel. Pectoralis major udspringer fra den mediale halvdel af clavicula, gravbene og fra sternum, anden til 6. ribbensbrusk, og så har den en del, som mere abdominalt udspringer fra den anterior del af rectusskeden. Den går ud og hæfter sig på humerus, på crista tuberculi majoris humeri, og dens funktion, det er en fleksion af overarmen, en adduktion af overarmen og en inderrotation. Den er innerveret af nervus pectoralis medialis og lateralis C5-T1. Og en anden funktion, den også har, det er, at den hjælper til med inspiration. Her ser man det brede udspring af pectoralis major helt op fra clavicula ned omkring sternum, brystbenet. Og så ribbensbrusken, og så kan man se herude, hvordan den går ud og hæfter sig på humerus, på crista tuberculi majoris humeri.